Kom nu! Hej, så kan vi på en video, der skal spise juleslags, og det smager super godt. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Nej, næste video. Hey, velkommen til min video, og glædelig tredje advent! Ej, hvor er vi tæt på jul nu, hva'? Det, der skal ske i dag, det er, at jeg har købt en hel masse julesnacks fra Tier og Normal, og dem skal være sammen på smage. Hvis I ikke ved det, så laver vi altså en adventskalender på hver vores kanal, hvor vi poster en ny adventsvideo hver søndag. Så efter I har set den her, så kan I altså også lige hoppe ind og se Stampes adventsvideo. Ja. Men det er bare det. Hvad skal jeg sige nu? Kan du huske, hvordan man laver videoer? Hvordan laver man YouTube? Ej, selvfølgelig, inden vi starter, så husk lige at følge os begge to på Instagram. Yay! Og gå ned og trykke subscribe. Giv et like. Og så bare se os nyde en masse julesnacks. Ja, da jeg købte det her, så tænkte jeg faktisk, at Stampe har snakket alt, fordi at du er bare indbegrebet af jul. Jeg har sådan så mange julekalender, at jeg har spist julekalender til morgenmad. Ja. Og det er din tur til at have den gang. Sådan. Så det ikke gør noget. Ej, det mener du simpelthen ikke. Jeg går overhovedet ikke fast. I kan lige se, hvordan det gik, da jeg var ude og købe de her ting. Wow. Jeg kan sætte dem her med til Stampe. Det første, vi skal smage, det er den her skumfidus slikkepind. Har du smagt den før? Ja, det smager vildt godt. Det synes jeg, ser vildt ulækkert ud, fordi det er skumfidus med chokolade rundt om. Ja, jeg kan huske, jeg havde den sidste år, og jeg glæder mig så meget til at spise den. Så en gang, når vi kom hjem, så havde alle bare åbnet den og spist næsten det hele. Hvad skal det? Vil du åbne? Glæde jul. Dejlige jul. Nej, jeg kan ikke lide hvide chokolade. Hvad? Okay, vi skal rate det hele. Vi skal rate det i små nissemænd fra 1 til 5. Ja, det giver så sådan et grimt billede af mit hoved, hvor jeg sidder sådan her. Skide god idé. 1 til 5. Jeg giver 3,5 ud af 5. Ej, jeg giver den kun 1. Og der er simpelthen ikke noget værre dernede end den her, tror jeg. Jeg kan virkelig ikke lide hvide chokolade, det har jeg bare glemt. Den næste, det er denne her. Er der lavet en julekola? Jamen, det ved jeg ikke. Den hedder Candy Cane Cane, et eller andet. Det. Sodavand med brus med smag af skumfidus. Det er godt, jeg lige har haft corona, så sker der ikke noget med det her. Er den dårlig? Åh, det smager mærkeligt. Har du overhovedet ikke, hvad jeg havde regnet med? Og det smager underligt. Hvad? Ja, det er virkelig dårligt, som om man drikker sådan virkelig flydende, tykt sukker. Ej, den smager virkelig underligt. Ej, den er virkelig dårlig. Den er uden sukker. Hvordan kan den være uden sukker? Det smager af ren sukker. Okay, den er virkelig dårlig. Ej, den får 1 ud af 5 af mig. Det gør den. Det gør den også mig. Ja. Og den her, den får du lov til at beholde. Så jeg får bare alle julesnacks sådan. Nej, jeg tager sgu dem med hjem, der smager godt. Så har jeg købt sådan noget her puffende slik med hindbærsmag. Og det er sådan, man skal sidde sådan. Der er også en med jordbær. Og så er der små nissemænd på. Er det sådan her, man gør? 3, 2, 1, glædelig jul. Ej, du er lykke, hu! Ej, det er sjovt! Ej, det er langt, sådan jeg gjorde her. Mm. Er det fedt? Kan I høre det? Det lugter af opvaskemiddel. Og alligevel klarer jeg det i munden, hvad fanden. Prøv at lukke den der. Og jeg giver det 4. Altså, det er jo vildt sjovt, og det smager vildt godt. Det får du 4. Jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Kender du de der biler? Ej, har de lavet en jule? Det er sådan, jeg skal sige, at det er ikke jule, men... Jo. Ja, dem kan jeg virkelig ikke lide. Kan du ikke lide dem? Nej, jeg kan virkelig ikke lide biler. Hvad er det lige sådan? Ja, det ved jeg ikke. Kom nu. Nej, hvordan er det, du åbner posen? Det er man aldrig hjemme igen. Ja, jeg har taget en hvid i en lille små juletræ. Er du lykkelig i dem? Mm. Ja, de smager overhovedet ikke godt. Jo, jeg giver dem 4. De får 205 af mig. Lidt det samme. Det er juleskum. Ej, det er lækkert. Men det er sådan nogle juletræer, og jeg synes faktisk, at de ser så lækre ud. Vil du høre noget sjovt? Mm. Jeg har præcis dem, der er liggende. Har du spist dem? Så er jeg faktisk spændt. Juleskum! Men. Så er det dig, der åbner. Okay. Okay, vi er klar. Skål juletræ. Wow. Det er meget hårdt, det her. Mm, det grønne er hårdt, og det hvide er mega blødt. Ej, det er ikke god. Mm. Synes du, det er god? Det er okay. Jeg tror ikke, jeg er blevet 3 i hvert fald. Hvad kan du? 2,5 ud af 5. Denne her, den håber jeg, du glæder dig til. Den her er nemlig taget med for din skyld. Oh. Var det ikke den, du gerne ville prøve? Jo, dem. Og jeg synes, vi var normalt, så sagde jeg sådan, har du nogensinde prøvet det karamellpopcorn? Sådan, ja, det er ret god. Ej, jeg har lyst til at købe dem hver eneste gang. Jeg ved ikke, hvorfor jeg aldrig gør det. Jeg vil åbne. Mine forventninger er simpelthen så høje, men det ser så god ud. Dufter det godt? Oh. Dufter det overhovedet ikke godt? Yeah. Ej, hvor ser det sejt ud. Jeg kan godt lide dem. Ej, hvor er jeg glad. Det er den bedste tredje advent i mit liv. Det er vildt godt. Jeg tror faktisk, jeg giver dem 5.
Det er sådan noget, jeg virkelig har lyst til at spise. Jeg har fundet sådan en julenisse her, og den er seriøst hård som sten indeni. Det her kan man da ikke spise. Jeg kan ikke åbne for andet. Du åbner. Vis den. Det er du virkelig ikke noget, man har lyst til at spise det her. Ja, når du tager det, vil jeg så det. Jeg skulle lige så gøre det, bare sådan, okay. Okay, jeg er klar. Jeg har undgået mig at kukke ud og køre bidder. Hvad? Jeg har undgået mig at kukke ud og køre bidder, så vi er ikke sammen. Mm. Men lad mig sige, den er ikke lige så hård, som jeg troede. Jeg kan bare ikke så godt lide sådan noget juleskum, men det smager faktisk... Nej, jeg skal lige sige det samme. Men jeg synes egentlig, det smager okay. Den får det, to! Så det er den, jeg får lov til at beholde af. Den er det hvide chokolade. Jeg skal beholde det der popcorn. Nej, jeg har også taget en julekalender med. Det er jo helt sent at købe julekalender sådan næsten halvvejs inden på måneden. Mere end halvvejs. Ja. Det kostede kun 10 kroner, jeg forstår ikke. Ved du godt. Jeg har fødselsdag på fredag. Den 17. december. Der skal alle sammen huske at skrive til lykkestestamlet. Ja, det vil virkelig gøre mig så glad. Jeg vil have den første. Den første? Så vil jeg da have den dag i dag, ikke? Hvor er den 12. Ja. Sådan noget her chokolade var mit yndlings, der var lille. Ej, det mener du ikke. Men hvor er helt ærligt, at det er virkelig dårlig chokolade. Ja, det er det, men man får sådan rigtig barndomsvibes. Mm. Men chokoladen i sig selv er klar etter jo. Jeg smager overhovedet ikke så godt, som jeg troede. Ej, jeg giver dem 2,5. Nå, hvad har du så nu? Sådan en her. Har du prøvet den før? Den skal ned i varm mælk. Det var derfor, jeg har puttet mælk i det køleskab. No! Det er en chokolade snemand. Med skumfidus indeni. A few minutes later. Nu putter vi den i. Ej, det er så nøjende. Ej, du dræber ham. Jamen. Ej, hvor nice. Ej, det ser fedt ud. Du har jo købt hvid chokolade. Jeg ved, det gør det. Det ser virkelig ulækkert ud. Nøj, man har ikke lyst til at drække det der. Ej, det ser virkelig dårligt ud. Skal vi smage det? Jeg synes virkelig, du skal starte med at smage. Hvad smager det? Det er kæft. Det smager hvid chokolade. Jeg tror faktisk, det smager godt nok, hvis man kan lide. Ja, normalt kan godt lide at spise hvid chokolade. Jeg tror ikke, jeg er så stor fan af at drikke det. Hvis man skal tage betragtning af, hvor sej den er, så får den 3 ud af 5. Jeg tror, jeg giver den. Ej, jeg ved ikke. 3 eller 4. Det er deroppe, at jeg ikke kan lide hvid chokolade. Nej, det er dumt, fordi jeg kan egentlig ikke lide det. Jeg tror bare, at hvis jeg kunne lide det, at det var lækkert. Ja. Åh. Den er ikke sej. Guldmønter. Ej, den er sådan tung. Den er fucking tung. Der er 80 gram i den her. Kan vi tage en bid af guldmønten? Jamen, du skal jo pakke den ud. Altså, jeg elsker, at du åbner det eneste sted, hvor jeg har spist den. Alle steder, hvor du kan åbne, du tager den der, hvor jeg bare savlede mig det. Ja, det ved. Så kan du spise igen. Længere ind. Faldt den ikke i hak. Så er det godt. Hvor smag? Den er overhovedet ikke godt. Det er dårlig chokolade. Ja, mærkelig chokolade. Jeg ved ikke, hvad jeg skal give den. Den får 2 ud af 5, okay, fordi jeg faldt i hak. Jeg giver den 1,5. Den aller sidste ting. Jamen det var fordi, at jeg synes, den så sej ud, så var jeg sådan. Jeg fik benene. Woohoo, jeg fik benene. Au. Ej, vi skulle have lavet konkurrence. Ej, for hvem? Men jeg har jo set mine ord. Vi skal lave konkurrence mellem de her to, når du spiser det først. Hvorfor ser den så pisse ulækker ud, der var det Er du klar? Skal jeg spise alt det her? Ja, vi skal spise det fedt, der gør det først. 3, 2, 1. Du skal spise det hele her. Wow! Der er Det var en dårlig oplevelse, kan jeg godt mærke. Det var ikke så lækkert. Nej. Den er jeg faktisk ikke så stor fan af. Der var 2 ud af 5 af mig. 2 ud af 5? Også mig. Tænk på, der kun er én ting, der har fået. 5 ud af 5. Men det var faktisk... Det var faktisk... Ej, hvor smager det godt. Det... Nøj, hvor smager det godt. Det... Ej, hvor smager det godt. Det var lige fucking godt. Det var faktisk alle de snacks, julesnacks, som mig og Stampe, vi skulle smage i dag. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at se med. Vi ses på søndag til den 4. og sidste advent. Ja, hvad skal vi lave på søndag? Det er en overraskelse. Det må jeg jo sige. Ses på søndag.